Tak for herlig lovsang. Og ikke mindst tak, fordi jeg fik lov til at komme tilbage igen. Det er altid det, der er spændende, når man kommer til et sted, ikke sandt? Får lov til at komme tilbage igen. Og det har jeg altid fået. Nogle af jer siger, I har da ikke set mig før, men altså, jeg var her for 25 år siden, så hold nu op. Er der nogen, der kan huske, at jeg har været her før? Ja. Kan du huske det? Er du over 25 år? Tak skæbne, mand. Ja, det var en kompliment, var det ikke det? Du bliver ikke ked af det, vel? Fordi altså, de fleste kvinder, jeg kender, de bliver 29 år 10 gange. Så sådan er det. Nå, men det er dejligt at være tilbage igen, det var det, jeg siger. Dejligt at være sammen med jer. Og jeg må jo sige, at når jeg sådan... Jeg blev egentlig inviteret over på Bibelskolen, tror jeg nok, ikke sandt, for at undervise. Så det... Wow! Hvad har jeg nu gjort? Ja, tak skal I have. Jeg kan høre, at jeg er kommet til Jylland her. Kan I styre det? Skal du også tage noget fra mig? Nej. Ja, er det flere? Der er flere stå der. I må godt fortsætte. Bare kom. I kan ikke forstyrre mig. I kan ikke genere mig. Det er ikke, jeg bliver ikke slået ud af sådan lidt. Jeg glemmer bare, hvad jeg var ved gang med at sige. Hvad var jeg ved at sige? Jeg sagde noget om, at... Nå ja, jeg sagde, at det var dejligt. Ja, det er rigtigt nok. Jeg kunne ikke huske det, men det er fordi, jeg vil blive gammel, altså. Så, men vi er ikke rigtig gammel, ja. Ung som ørnen. Halleluja. Hasharaba harainia. Hvis jeg kan huske, hvad jeg skal sige, så kan jeg det i hvert fald tale i tunger, så det hjælper altid noget på det. Altså, nu kommer vi igen, ja. Der kan du bare... Helligånden. Har jeg talt om faderen og sønnen og Helligånden? Vi tager hele treenigheden. Nej, jeg taler om at komme ind i jeres hus. Jeg taler om at komme til Varde, fordi jeg blev inviteret til Bibelskolen, hvor jeg skulle undervise i går. Og da jeg blev inviteret, så siger Frank til mig, hvad har du lyst til at sige noget om? Ja, fantastisk, ikke sandt? Altså, ikke alene kan du få lov til at komme og prædike, men du kan sandt også selv få lov til at bestemme, hvad du skal sige noget om. Og hvis du kender mig bare en lille smule, det er ikke ret mange af jer, der gør. Så nogle af jer er i forskrækket endnu at sige, hvor vi er kommet hen. I er i kirke i Varde. Bare så I ved det, så har vi styr på det. De af jer, der kender mig, I ved, at en af de ting, jeg brænder for vækkelse i Danmark. Jeg brænder for, at Danmark skal blive forandret. Jeg brænder for, at Jesus skal blive løftet op i Danmark. Og at Danmark skal høre Jesu ord. Og hvis det fortsætter i det tempo, vi er i gang med nu, så er det nok noget, der kan ske sådan nogenlunde omkring 10.000 år fra nu af. Og I må gerne være uenige med mig, men det går godt nok langsomt i landet. Jeg har været i tjeneste i over 40 år. Og væksten, den har været til at overskue. I den kristne menighed, i den tid, det har gået. Så hvis nogen af jer så siger, at det er fordi, du har været der, Bruno, så siger jeg tak for det. Jeg har i hvert fald gjort, hvad jeg kunne. Men da jeg blev inviteret til at tale på Bibelskolen, så siger jeg, at jeg vil godt tale om lederskab. Danmarks største behov. Ledere, som tør at rejse sig op, være anderledes, og gøre, hvad Gud siger til dem, og lede. Du kan tro det eller lade være, men jeg har faktisk hørt forkyndere, der har sagt, Gud sagde til mig, at jeg skulle gøre noget, men så lod jeg være med at gøre det, fordi jeg vidste, at mine brødre ikke kunne lide det. Og jeg håber virkelig ikke, at Gud sagde det til ham. Jeg håber, han tog fejl. Jeg håber, han er en af dem, som vi har alle sammen oplevet, at Gud har sagt noget til os. Eller i hvert fald den, der har vandret med Herren et stykke tid, har oplevet, at Gud har sagt noget til os. Og så tænker vi, er det virkelig dig, Herre? Jeg håber det virkelig, han tog fejl. Er det ikke, hvad Gud der sagde det til ham? Og hvis Gud sagde det til ham, og så han undlod at gøre det, fordi han skulle please nogle mennesker, så kommer der en regnskab i stedet, hvor vi skal stå foran en kristelig domstol og aflægge regnskab for vort liv. Og der gælder det altså om, at vi har gjort, hvad Herren han sagde til os. Og jeg tror, at Danmark har brug for ledere, der tør rejse sig op og lede det her land. Faktisk ganske interessant, ikke sandt, at når jeg kommer for at sige sådan noget til en gruppe kristenledere, så hørte jeg her i sidste uge, hvor jeg sagde, at jeg snakkede med en mand, så siger han til mig, det har Anders Fogh Rasmussen sagt, siger han. Det har Anders Fogh Rasmussen sagt. Anders Fogh Rasmussen, han sagde, Danmarks store behov er visionære ledere, der tør vise vej og sige, hvor Danmark skal hen. Og jeg tænkte, wow, tænkte jeg. Det har de brug for derude i samfundet. Jeg har sådan en lille mistanke om, at måske har kirken også brug for det. Ledere, som tør gør, hvad Gud siger. Og så er der en anden ting, vi også har brug for, som er næsten
lige så meget. Næsten lige så vigtigt. Det er faktisk ikke rigtigt sagt, fordi det er lige så vigtigt. Det er som hønen og ægget. Du får ikke en høne uden et æg. Du får heller ikke et æg uden en høne. Og det er det samme her også. Vi har brug for folk, der vil ledes. Du skal godt nok ikke fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Det skal jeg nok selv finde ud af. Det er jyde, og vi klarer det selv. Finder selv ud af det. Ja, men hvad vil du med en leder, der skal vise retning, hvis du ikke er parat til at gå efter? Jeg skal i hvert fald se, hvor vi skal hen først. Ja, det er klogt. Det er rigtig klogt. Det er rigtig smart. Så se du bare, hvor du skal hen. Bare grib du drømmen. Men Jesus, han befalede os faktisk at gå ud i alverden og forkynde evangeliet i Jerusalem, Judæa, Samaria og ind til Nord-Norge. Det er jordens ende. Det er, min kone kommer der fra verdens nordligste by. Jeg har været forstander der. Jeg har gjort, hvad Jesus sagde. Prædike det evangeliet ind til jordens ende. Du kan ikke komme. Der er ikke noget. Der er ikke noget længere op der. Nu er jeg på vej den modsatte vej. Jeg er ikke kommet så langt endnu. Kun kommet til Danmark, men vi bevæger os sydpå. Jeg var der i New Zealand i efteråret, så der her der prædiket også. Det er næsten den modsatte ende af jorden. Vi overtrumfer jorden. Så det var fantastisk dejligt at være i Livets Kilde inde i Esbjerg, og jeg oplevede det som en mægtigt privilegium at få lov til at tale til ledere om sådan nogle ting, og prøve på at udfordre deres hjerter til at så sige, lyt til, hvad Gud han siger, og når Gud har talt til jer, og I har afprøvet det med andre mennesker, I har afklaret, at det her det er Gud, så er I fortabte for den her verden. Nu har I ikke noget valg længere. Nu er I nødt til at gøre, hvad Gud siger. Amen. Du må gerne sige amen. Og så prædikede jeg i Esbjerg i formiddag, det var dejligt, og så skulle jeg have ud til Varde også, og jeg tænkte, Varde? Jeg var død, men jeg lever. Nej, jeg står på min Varde, og skal bare ud over land. Jeg tænkte, Varde, ikke sandt? Hvad er det? Jeg har været her for over 25 år siden, jeg, og prædiket her hos Mogens. Du lever stadigvæk, du stærke Guds mand. Fuld af tro og helligånd. Hasharaha. Koponi andaralavachidia ramainia. Og han har brug for dig stadigvæk til at sprøjte den der tro. Du troede Gud for 25 år siden. Du troede Gud for 500 år siden. Nej. For 75 år siden. Og du tror stadigvæk, Herren. Og den arv og den tro og den ånd, som du repræsenterer, er med til at bygge tingene op her. Men jeg vidste egentlig ikke, hvad jeg kom ud til her, når Frank han inviterer mig ud, men jeg må en til. Hvad siger du? I går efter det perfekte og fuldkomne. Så. Ja. Når jeg så kommer ind her, ikke sandt, og så ser jeres bygning, og så kommer jeg ind ad døren, og så ser jeg de mennesker, der er der herinde, og så begynder jeg at lugte i atmosfæren, og jeg begynder at fange ind, og spørger mig selv, hvad er Gud i gang med at gøre på dette sted? Jeg kan se, at Gud han har sin hånd på jer, denne menighed, dette sted, og at Gud ud fra jer vil lade sin velsignelse strømme af levende vand flyde ud. Det starter et sted, Livets Kilde, The Wellspring. Og at det vil strømme ud, og at Gud vil bruge jer i de år, der ligger foran her nu. Det kommer til at vokse her, og I har lavet det her, sådan har jeg forstået på Frank, at det kan bygges ud. Og hvis ikke alle er i gang med at planlægge det, Frank, så anbefaler jeg, at I hurtigt kommer i gang med at planlægge det, for det er altid godt at være lidt foran. Fordi der kommer til at ske ting og sager i den her by, og på det her sted, og ud fra det her sted, som kommer til at bringe frelse og befrielse og fornyelse og helbredelse til rigtig mange mennesker. Det har mennesker altså brug for, og derfor skal det bygges ud, så I har plads til flere mennesker og forbereder jorden, men ikke bare det, siger Herren, siger Bruno, og han håber, at Herren er enig. Jeg kan bare mærke i min ånd, at Gud er ved at gøre det her, og Gud vil rejse op, han vil tage mennesker som Timotheus, som Titus, som Føbe, vi skal sandelig have kvinderne med også, halleluja, som Priska,
Jeg har lige skrevet en bog om kvinder i tjeneste. Og mens jeg har arbejdet med det der, så er jeg blevet mere og mere sikker på, at Priska, hun har skrevet Hebræerbrevet, men det kan jeg ikke bevise, så det er også ligegyldigt. Men jeg synes, jeg sad og læste de Hebræerbrevet i morges, og jeg blev bare inspireret og tænkte, wow, det er en kvinde, der har skrevet det her. Og hvis det ikke er hende, der har skrevet det, så er det i hvert fald den samme orden, så det er sådan set ligegyldigt. Jeg siger bare, at Gud kommer til at rejse op mænd og kvinder. Og jeg kan allerede se, bare ved at se ud på jer her nu, hvordan at der er nogen af jer, som Gud har lagt sin hånd på, og Gud kommer til at bruge jer på en måde, som I ikke har forventet. Nu ved jeg ikke, hvor gammel du er. Du er over 25, kunne jeg forstå for, men Gud kommer til at bruge dig. Altså, han har lagt sin hånd på dig, og han har lagt en længsel ind i dig. Og jeg ved ikke, hvor du er henne i dit liv, eller hvor du kommer fra, men jeg kan se Guds hånd på dit liv. Og jeg er overbevist om, at Gud kommer til at gøre noget med dig, som betyder, at du kommer til at blive til stor velsignelse for andre. Det har med tjeneste, det har med kald, det har med formidling at gøre, hvor du er med til med dit liv at bringe Herrens nærvær ind i andre mennesker og til andre mennesker. Og det at være med til at skabe et miljø, som på den måde skaber grøde og grobund for nye tjenester. Du kan sige, at det vil Gud gøre alle vegne, og ideelt set, så vil han selvfølgelig det. Men det er altså ikke alle vegne, der er parate til at gøre det her. Og det er ikke alle vegne, hvor der er en jordbund, hvor jordbunden er klar til det her. Det er den her i Varde. Det er den her i Midtjylland. Og hvis I vil følge Herren og betale den pris, det koster at følge Herren også, og sige, vi vil ikke gøre vores egen vilje, vi vil gøre Guds vilje. Vi vil slippe Helligånden til, vi vil lade Jesus være Jesus, og Helligånden være Helligånden, og Gud være Gud, og ikke ikke gå på kompromis med Herrens ord, men tør at stå op med al kærlighed i sandhedens ånd og forkynde evangeliet i åndens kraft. Og hvis I vil gøre det, så vil Herren bruge jer på en mægtig måde. Det er selvfølgelig lidt deprimerende, og så skulle til at prædike, og så halvdelen af menigheden forsvinder. Der var så mange flere her lige før. Og det mener jeg selvfølgelig ikke, at det er deprimerende. Det er næsten som at være hjemme, ikke sandt? Fordi hjemme hos os, så er salen fyldt, indtil børnekirken starter. Så der er næsten flere, der forsvinder dog, end dem, der er tilbage. Det er et kæmpe tegn, altså. Det er fantastisk og enestående. Jeg tror, at Gud han kalder os til at arbejde i generationer. Og det er det budskab, som jeg har til jer i dag. Det er det ord, jeg har til jer i dag. Den udfordring, jeg har til jer i dag. At I skal arbejde i generationer. Så siger det gør vi allerede. Fint nok. Amen. Halleluja. Så er min forkyndelse her i formiddag, her i eftermiddag, eller her i dag i nat, eller hvornår det nu er. Så er min forkyndelse bare et ekstra plus på det, en lille tilføjelse til det, så jeg bare bekræfter for dig, at Gud vil bruge generationerne. Og når jeg står herude og drikker kaffe, og Mogens han siger til mig, hvor jeg siger til Mogens, den tro Gud har lagt ind i dit indre, den som sommetider ved du, så kan vi ikke engang selv se, hvad det er Gud han har gjort med os. Fordi jeg er jo bare Bruno, og det er da dejligt nok, men... Der var faktisk nogen, der sagde til mig her i Esbjerg nu, ikke sandt, at jeg var her med min kone for et år siden, tror jeg, det var, og så gjorde Gud noget, og så blev tingene forandret. Jeg er jo ikke engang klar over, hvad Gud han har gjort, altså. Og jeg siger til Mogens, den tro, der bor i dig, du er en troens mand, du er fuld af tro, og den tro, den arbejder stadigvæk og fortsætter. Så begynder Mogens at så sige til mig, det er ikke mig, det er generationerne, siger han. Det er børnene, det er børnebørn. Han siger, det er første generation. Han står derude ved bordet, så siger han til mig, det er første generation, det er anden generation, og det er tredje generation. Og det budskab, jeg føler, Gud har bedt mig om at dele med jer her i eftermiddag, det er, og så fortælle jer, og så sige til jer, I arbejder ikke for jer selv. I arbejder for generationerne. Og hvis I arbejder for jer selv, og forsøger på at få det bedste ud af jeres liv, så kommer I til at mislykkes. Ikke i jeres eget liv, fordi I kommer til at få det hammerende godt. Og hvis det er det, der skal tilfredsstille jer, så er I på den rigtige vej. Men Herren han siger, at du er der ikke for dig selv. Men den tro, som boede i din mormor og i din mor, den bor nu i dig, Timotheus. Det var en arv, som var strømmet ned, som gjorde, at Timotheus kunne rejse sig op og tjene i en kraft, som han måske ikke naturligt var udrustet til, men han kunne gøre det på grund af generationsvelsignelsen. Min Gud, han er Abrahams Gud. Han er Isaks Gud. Og han er Jakobs Gud.
Han er ikke Abrahams Gud, som Isak og Jakob tjener. Han er Abrahams Gud, han er Isaks Gud, og han er Jakobs Gud. Han er generationernes Gud. Halleluja. Og mit liv lykkes, når generationerne lykkes. Jeg takker Gud for mine 4 børn, der elsker Herren og tjener Herren, og jeg takker Gud for mine børnebørn. En barnedatter, altså en pige. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men hun er pige, og hun er 12 år. Hun prædikede på sin første konference sidste år, 11 år gammel. Ja, se, I bare stille. Jeg bliver begejstret, altså. Det er ikke mit barnebarn, Bruno. Nej, men tænk at lægge til rette for generationerne. Så du er sådan en nepotist, der skal hjælpe din egen familie frem og forfordele din egen familie. Så hvis jeg er en nepotist, så er jeg i god familie, i godt selskab. Jesus er den største nepotist, der nogensinde har levet på jorden. Ved du det? Han gjorde sin egen bror til den første forstander i menigheden i Jerusalem. En anden bror skrev et brev. Han sagde om sin mor, hende skal I lytte efter. Gør alt, hvad hun siger til jer. Nej, det var hans mor, der sagde det, men han er i sin mor, og han gjorde 2 af sine fætre til apostle. Men når vi sætter folk fri til at tjene, så gør vi det jo ikke, fordi de er i familie med os. Vi gør det, fordi det er en salvelse over deres liv. Hende pigen her på, som prædiker som 11-årig sidst, da hun var 4 år gammel, der begyndte hun at profetere. Hun går hen til sin tante, som har været gift i 8 eller 10 år, har hun været gift. Hun kunne ikke få børn. Har haft adskillige miscarriages, ja, altså spontane aborter. Og lægen sagde til hende, at der er kun 20% af din slags, der får børn. Den dag lægen sagde det, der kom hun syngende hjem til min kone. Sagde halleluja, sagde hun, jeg er en af de 20%. Og 8 år gik, og der var adskillige spontane aborter. Og så siger Laura Grace, 4 år gammel, går hun hen til hende, så peger hun på hendes mave, så siger hun, der er en baby i din mave, siger hun. Og det var der. Men det var der ingen, der vidste, fordi de ville ikke sige det til nogen, for det var gået galt flere gange tidligere. Så hun bare siger, hvorfor siger du det? Fordi jeg kan se det, siger hun. Så går Rebeccas mand Jamie hen til Laura Grace dagen efter, og så siger hun, du sagde noget til Rebecca i går. Ja, sagde hun så. Jeg sagde, at hun havde en baby i maven. Hvorfor siger du det? For jeg kan se den, siger hun så. Og jeg kan også se, at jeg besøger jer i jeres hvide hus, og så passer jeg jeres børn for jer. Problemet var selvfølgelig bare, at de boede ikke i et hvidt hus, de boede i en lejlighed højt oppe i København. Men 9 år senere, der bor de i deres hvide hus, og der har de fået børnene. Og der passer Laura Grace deres børn for dem. 4 år gammel, ikke sandt? Hendes mor, altså min yngste datter, hun var 4 år gammel, da hun begyndte at tale i tunger. Det var ikke fordi, at jeg troede på, at 4-årige børn kunne tale i tunger. Jeg hører nogle folk sige i kirken i dag oven i købet, skal vi undervise børn om at tale i tunger, eller er det et overgreb på børnene? Jeg siger, hvad snakker I om? Som om tungetal er noget, vi lærer dem. Jeg kan da ikke lære nogen at tale i tunger. Hvis Gud så skulle vælge at fylde et menneske med sin hellige ånd, og lade det menneske få et sprog, så han kan kommunikere med ham og tale hemmeligheder med Gud i ånden, så er det op til Herren. Come on! Hvem er du, at du skal begynde at blande dig i, hvem han lader sin ånd komme over? Nej, jeg synes ikke, han skal gøre det over dem. Nej. Men du synes, han skal gøre det over dig? Nej, jeg skal heller ikke have det. Nej, og så fordi du ikke vil have det, så skal du forhindre andre i at få det. Kom nu. Så hun var 4 år gammel, da hun blev døbt i Helligånden og begyndte at tale i nye tunger. Så mor og far, vi var ikke klar over, at når man var 4 år, så kunne man blive døbt i Helligånden. Jeg var en god pinseprædikant, og pinseprædikanter, de ved, at man skal, som 4-årig kan man ikke tale i tunger. Man skal være lidt ældre. Det er ikke sådan noget, det bliver sagt. Det er bare sådan noget, det er bare sådan stemningen og atmosfæren og kulturen. Så vi skulle ikke have noget. Ja. Jeg havde bedt for hende på 7 år. Det var egentlig heller ikke. Jeg synes også, det var lidt for tidligt. Men jeg var på en lejr, hvor alle blev døbt i Helligånden. Og så står hun der og trækker mig i jakken. Så siger hun, far, siger hun så. Jeg vil også have det. Hvad vil du have, siger jeg. Ja, det de andre har, siger hun så. Hvad for noget? Ja, det der, de taler, det vil jeg også have. 7 år gammel. Så siger jeg, okay, Rebecca, siger jeg så. Så beder jeg far for dig. Ja, siger hun så. Så når jeg beder for dig, jeg lægger min hånd på dig. Ja.
Og så når jeg lægger min hånd på dig, så kommer Helligånden over dig. Ja! Og så får du sådan et sprog inden i dig. Det skal du bare begynde at tale. Ja, siger jeg så. Og så siger jeg i Jesu navn, og så begynder hun at tale i tunger. Hun misforstod mig. Ja, hun skulle have ventet med at tale i tunger, indtil jeg havde bedt bønnen. Men hun fortalte mig senere, at hun troede, at jeg havde sagt til hende, at når jeg lagde min hånd på, hun skulle begynde at tale i tunger. Så hun bad i tunger, før jeg fik bedt for hende. Sikke noget rod. Og så siger jeg til hende, for det vidste jeg ikke på det tidspunkt. Jeg troede virkelig, det var mig, der havde gjort det. Jeg havde styr på det der, ikke sandt, altså. Jeg var ikke klar over, at det var Herren, der suverænt bare havde mødt hende, før jeg nåede at gøre noget som helst. Men jeg siger til hende, Rebekka, når du nu har fået den her gave af Gud til at tale hemmeligheder med ham, så hver aften, før du lægger dig i seng, før du lægger dig til at sove, når du ligger i din seng, så skal du bare ligge der i sengen, og så bare stille og roligt lad de der ord komme ud af dig. Og så lå hun den aften efter aften, Rebekka. Kan der være så, var der mandag, der lad sådan, der var der lad sejne. Ja. Og så er det hendes 4-årige søster og siger, hvad laver du? Og jeg aner ikke, hvordan Rebekka, hun gør det, altså. Eller, jeg har ikke anelse om, hvordan hun gør det. Men hun bare får en eller anden mærkelig måde for at formidle det, at det er noget, Gud har givet hende. Og at hun kan jo også gøre det. Så han er begyndt at tale i tunger. Når vi opdager det, så ved vi selvfølgelig, at det ikke er ægte. Vi kalder det falsk tungetale. Vi kalder det efterligning. Så noget, man selv finder på. Altså, hvordan kan det være ægte? For det første er det ikke nogen, der har læst i Bibelen. For det andet er det ikke nogen, der har stået for andet. For det tredje har hun ikke slips på. Altså, kom nu. Hvordan i alverdens rige lande kan det være ægte? Og når vi fandt ud af det der, så tænkte vi, ja, børn, ikke sandt? Altså, de børn, de er jo så opfindsomme og godtroende og alt muligt andet, ikke sandt? Og det var først, da min kone et par uger senere lukker soveværelsesdøren op, og hun ser vores 4-årige datter stå henne ved sengen, hvor vores 2-årige dreng, han ligger. Og nogle af jer, I tænker, så Bruno, skal du nu fortælle os, at den 2-årige også taler i tunger? Det lyder i hvert fald sådan i mine ører, men det gør det nu med de fleste 2-åringer. Nej, han var syg. Han var syg. Han lå syg i sengen. Så lægger hun hånden på ham, og så begynder hun at tale i tunge, og så helbreder Gud ham. Undskyld. Jeg blev lidt begejstret. Halleluja! I dag er Rebekka og Jamie, min ældste datter og svigersøn, de er pastor, seniorpastor og Impact Church i Roskilde, og jeg er ingenting. Så når du siger, at jeg kommer fra Roskilde, så er det rigtigt nok, og jeg tilhører menigheden, og de er mine pastorer, og jeg er bare Bruno. Vi har givet menigheden videre til dem. Åh, halleluja! Når nogen har problemer nu, så er det deres problem. Det er skønt at leve, dog, kan jeg godt fortælle dig. Jeg elsker det, når folk har problemer. Ja, gå derhen. Nogen, der siger til mig, vi har hørt Rodney Hall Brown, han kommer, og kan I skaffe nogle pladser? Du ringer bare til menigheden, siger det. Yeah, det hjælper de her med hele tiden. Du ved, det er bare at sende folk videre. Det er så enkelt. Og det er det gode ved børn, det er det gode ved generationer. Hvis du bliver rigtig god til at ære den næste generation, så slipper du masser af problemer. Puh. Jeg er overbevist om, at Gud han arbejder i generationer. Jeg er lige så overbevist om, at vi i alt for lang tid og alt for mange år har overset det her. Og når vi overser det, ikke lader Gud arbejde i generationer, så må Gud starte forfra hver eneste gang, en ny generation træder til. Det er som at starte på et nulpunkt og begynde at bygge ting op. Og så kommer vi dertil, hvor vi giver stafetpinden videre, men vi giver den videre på en sådan måde, at dem, vi giver den videre til, de også skal starte på et nulpunkt. Jeg siger, hvorfor ikke begynde at arbejde sammen med Gud, så vi sammen med Gud er med til at løfte den næste generation op. Sammen med Gud er med til at velsigne den næste generation. Sammen med Gud forventer, at den næste generation skal begynde at tjene i åndens kraft, mens de er 4, 8 og 12 år. Kom så! Halleluja! Så det Gud har givet os kan blive en arv, noget der bliver lagt ind i andre menneskers liv, så de kan fortsætte derfra, hvor vi er, fordi så kommer vi langt, langt længere frem. Jeg bliver grebet af ydmyghed, når jeg hører vores nye forstander rejse sig op i kirken derhjemme, og så sige til menigheden, at vi har ikke nogen ny vision, og vi skal heller ikke have nogen ny vision. Det Gud har vist Bruno og Rakel,
at det er den her menighed, jeg arbejder for. Selvfølgelig tror jeg på, at der kommer tider, hvor Gud han begynder at give nye drømme og nye visioner. Men fordi vores vision, det Gud viste os tilbage i 1992, er noget, som berører hele landet, og som vi kun lige er nået nogle millimeter ind i, der er masser af land at indtage endnu, så er den eneste måde, den vision og de drømme, vi Gud har givet os, kan gå i opfyldelse på, det er, hvis der er nogen, der vil hjælpe os med at fortsætte med at arbejde og fortsætte med at tro, at Danmark skal blive frelst. Og ikke blive for begejstret. Halleluja. Gud. Arbejder i generationer. Er det allerede hældt op til mig? Jeg skulle ellers lige til at fortælle dig, at hvis man gør det rigtig godt i kirken, så hælder man vand op til forkynderne. Men alt, hvad jeg prøver på at fortælle Frank, det har han allerede gjort. Jeg synes, det er en fantastisk menighed, I har her. Et fantastisk fællesskab, I har her. Jeg vil gerne gratulere jer. Jeg rejser meget rundt. Jeg ser mange menigheder. Jeg ser mange steder. Jeg kan se, at I bygger noget her, som der er vækstkraft i. Og at I ikke er tilfreds med bare at sidde ned, men at I bygger solidt. De fleste mennesker, de overvurderer, hvad Gud gør for en dag. Men de undervurderer, hvad han gør i generationerne. Og hvis vi vil bygge i generationerne, så skal vi få lov til at så se Herrens herlighed bryde igennem. Jeg vil godt tale lidt om de her generationer i dag. Generationerne i Guds rige og kraften. Abrahams Gud, Isaks Gud og Jakobs Gud. Og lidt om, hvordan vi kan få lov til at bringe det her igennem. Og prøv lige på at give dig et lille billede af, hvor lang tid har jeg prædiket nu? 5 minutter? 2 minutter? 10 minutter? Altså, det begynder ikke, før jeg læser fra Bibelen. 4:10, og hvornår skal vi køre? Nej, lad mig give dig det. Når jeg ser på Israels folk, så hvis jeg skal prøve at bruge det som et billede på kirken, ikke sandt, så ryster det mig lidt, og så se, hvor sjældent man arbejder i generationer, og hvor meget mit liv fylder for mig, helt åbenbart, fordi jeg lægger ikke en grundvold for den næste generation. Og David, han ville bygge Gud et tempel, så siger Gud til ham, det skal du ikke gøre, men det skal din søn gøre. Og så gjorde David alt, hvad han kunne for at lægge til rette for sin søn. Han samlede sammen guld og sølv og alt, hvad de havde brug for at bygge templet. Så når Salomon han trådte til, så var det bare at gå lige direkte ind i det. Han skulle ikke først skabe en hel masse, men han kunne gå direkte i gang med det samme. Det ulykkelige ved Salomo, det var så selvfølgelig det, at han på grund af, hvor godt det gik for ham, blev hårdmodig og begyndte at gøre ting, som Gud ikke havde bedt ham om at gøre. Så han blev tvistsindet i særdeleshed, så havde Gud ikke bedt ham om at gifte sig med 1000 kvinder. Straffen for det er 1000 svigermødre, så det ødelagde hans liv ganske gevaldigt, må man jo sige, ikke? Så han 300 hustruer, 700 medhustruer. Og mange af de hustruer, han giftede sig med, det var jo for at indgå, det var politisk hipshapseri, hvor han giftede sig med alle de her, ikke? Så han for at indgå alliancer for at blive stærkere og stærkere, og så, fordi Gud kan nok ikke holde sammen på det hele, så vi skal ligesom hjælpe ham. I hvert fald var der nogle flaws, nogle svagheder i Salomos liv, som gjorde, at hans adfærd var sådan der, så når Salomo han døde, så var riget ved at glide ham ud af hænderne. Allerede mens han levede, så talte Gud til en af hans ledere, som hed Jeroboam, og sagde til Jeroboam, du skal være den næste konge. Jeg tager 10 stammer og giver til dig. Men for min tjener Davids skyld, fordi han var trofast, fordi han levede for mig. Se, hvilken kraft generationerne har du. Her 2 generationer senere, Mogens. Der kommer Herren stadigvæk, og så siger han, fordi David var trofast, så vil jeg ikke tage alle stammerne fra David, så han får lov til at beholde et par stykker. Og Salomos søn, Rehabeam, han opførte sig rigtig meget uklogt og særdeles egoistisk, så riget Israel blev splittet i 2 lande, Nordriget og Sydriget. Nordriget, som vi kalder Israel. Almindeligvis, når det tales om Israel i Bibelen, så er det Nordriget, der tales om 10 stammer, med Samaria som hovedstad, og Sydriget, det er så det, vi kalder Juda, med 2 stammer, og Jerusalem som hovedstad. Og selvom Gud havde gjort Jeroboam til konge, og Gud havde lovet at være med ham, og Gud havde lovet at styrke ham, så fik tvivlen lov til at snige sig ind i mandens sind.
Så han tænkte ved sig selv, hvis jeg ikke gør noget ekstraordinært, så kommer jeg til at miste mit kongedømme. Fordi folket drager ned til Jerusalem hvert år for at tilbede. Og så bliver deres hjerter vendt bort fra mig og over til Judas konge, og så kommer jeg til at miste dem. Så han begik den store synd, at han rejste to afgudsaldre. Et i Betel og et i Dan, oppe på Hermonbjerget, langt mod nord. Jeg har været der på Hermonbjerget og set et ældgammelt alter. Det var ikke Jeroboams alter, men jeg vil lige sige, det kunne godt have været den. Nej, det kunne det ikke, men noget lignende, ikke sammen. Det var gribende for mig at stå der på bjerget og så se resultaterne af et menneskes frafald. Og det frafald, som kom ind i Israel på det tidspunkt, det gik igennem generationerne. Så det står stort set om hver eneste nordkonge, at de holdt fast i de synder, som Jeroboam havde ledt Israel ind i. Og jeg synes, det er tragisk, bare tanken på, at her er der nogle mennesker, som Gud har kaldet til at gøre en forskel. Gud har kaldt dem til at lede folket. Og så har de en arv, som er ulykke. De har en arv, som bringer dem bort fra Herren, fordi de lever videre i de synder, som Jeroboam havde levet i. Og det ender der også med, når kong Hoseas, han er konge i Nordriget, at syrerkongen Salmanasser, tror jeg det var, han angriber Samaria, han angriber Nordriget og tager tistammefolket og fører dem væk. Han laver sådan en Stalin-ting. Ved Stalin for at prøve på at kontrollere det store Sovjetunion, ikke sandt? Så tog han jo hele befolkninger, tusindvis på tusindvis af mennesker, og flyttede fra et land og så over til Sibirien, et eller andet sted, fordi så knækker han deres modstandskraft. Det samme gjorde Salmanasser, og derfra kom samaritanerne også. Det blev et blandingsfolk, som levede der i den nordlige del af Israel. Fordi de holdt sig til tomhed, blev de til tomhed, står der. Utroligt, ikke sandt? Det du holder dig til, det bliver du til. Og holder man sig til frafald, så oplever man frafald. Holder man sig til kompromis, så oplever man kompromis. Holder man sig til kompromis, så oplever man faktisk, at kompromis bliver det normale. Jeg talte om det i går til lederne her, hvor jeg siger til dem, at de fleste pastorer er oplært til at leve i komfortzonen. Hvor man skal have fred med alle, man skal bevare enhed for enhver pris, og man skal undgå det ekstreme. Absolut. Og det lyder jo kanon godt, gør det ikke det? Vi skal have fred med alle, vi skal have enhed, og vi skal undgå det ekstreme. Det ville da være enestående og fantastisk, men forestil dig, hvis de første kristne havde levet på den norm. Forestil dig, hvis Jesus havde levet på den norm. Du skal have fred med alle, Jesus, og du skal undgå det ekstreme. Når han taler sådan, at de ikke kan holde ud og høre på det mere og begynder at gå væk fra ham, så løber han efter dem og så siger, nej, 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 du har misforstået mig. Jeg mente det ikke på den måde. Lad os nu lige få det lidt balance ind i det, ikke sandt? Men det er jo netop det der radikale, klare, tydelige, alternative budskab fra himlen, som er i stand til at forvandle mennesker. Gråzonen forvandler ingen, men det lyser der herligheden fra Guds evangelium, der går ind og forvandler. Jeg ved ikke, om I kan forstå, hvad jeg siger, eller om I kan høre, hvad jeg siger. For jeg opfordrer dig ikke til at opsøge belade for beladens skyld. Men altså, Jesus han siger, har de slået mig ihjel, så vil de også slå jer ihjel. Jeg fatter ikke, I lever stadigvæk. Har de forfulgt mig, så vil de også forfølge jer. Og når de ikke vil modtage hans ord, hvorfor skulle de så modtage jeres? Når de laver grin med ham og slår ham ihjel, hvordan kan vi så forvente, at verden vil acceptere det, vi siger? Jamen, vi skal opføre os ordentligt over for verden, sådan så de forstår, at vi er normale og ordentlige mennesker. At der er en himmel, og der er et helvede. Og så er det sådan set ligegyldigt, om folk de vil høre på det eller ikke vil høre på det, for vi er nødt til at forkynde sandhedens ord. Jeg kan ikke tro på en god Gud, der smider mennesker i helvede. Det tror jeg heller ikke på. Jeg tror ikke, Gud smider en eneste i helvede. Jeg tror ikke, der kommer ét menneske i helvede nogensinde, fordi Gud smider dem derind. Gud har ikke bestemt nogen til at gå fortabt. Han har åbnet himlens dør for alle. Og enhver, der vil, kan gå til himlen. Hvis du ikke vil, så har Gud skabt et sted, du kan være. Det hedder helvede. Men det er dit valg, om du vil være der. Det er ikke hans valg. Men du kommer kun ind i himlen, hvis du siger, din vilje skal ikke ud. Han er parat til at møde dig med sin godhed og sin kærlighed. Og samtidig med, at nordfolket blev mistet Guds velsignelse der, så kommer der en ny konge i Israel, som hedder Ezekias. Og det er klart, at når han ser hele Nordriget på den måde blive ført i et landflygtighed, så bliver han dybt grebet, og Ezekias, han kaldte folket til reformation.
Han var den mægtigste, den mest gudfrygtige, den mest den konge i Israel siden Davids dage, som gjorde mest for at bringe folket tilbage til Herren igen. Jeg kan godt forstå den smerte, han oplever, når han ser 10 stamme folket forsvinde bort derfra. Og jeg kan også godt forstå, hvordan det bliver vagt i hans liv. Gud sendte også profeter, som skulle hjælpe ham. I særdeles profeten Esajas, som var samtidig med kong Ezekias. Og som Ezekias, han ofte vejledte, rådførte sig med, tror jeg det hedder. Gør det ikke det? Han rådførte sig med ham. Han bad ham om hjælp. Han bad ham om vejledninger. De gange, han gjorde det, og Esajas, han fik lov til at tale ind i hans liv, så betød det stort set udelukkende, at tingene de kom til at gå bedre. Det, der overrasker mig, når jeg ser på kongerne der i Sydrige, det er, at hvor hurtigt dårlige konger afløser gode konger. Det er jo Guds nåde, at gode konger kan afløse dårlige konger. Men det modsatte forbavser mig. Når jeg kan se, at stort set hele vejen igennem, hele kongerækken igennem, kommer der en ugudelig konge, og så kommer der en gudfrygtig konge bagefter. Ezekias' far, han hed Akas. Og når Akas han så, at han var trængt, fordi at syrerne fra Damaskus og Nori, de angreb ham, så plyndrer han hele Herrens tempel og tager alt guld og sølv ud derfra og sender til Assyrkongen Tiglath-Pileser, et eller andet i den retning. Og han hjælper ham og kommer og angriber Damaskus, slår vold omkring det og erobrer byen. Og når kong Akas kommer op til Damaskus, så ser han det enorme alter, de har der i deres Guds hus, og han siger, jamen deres Gud har jo hjulpet dem nu, så han fjernede ting fra Guds hus i Jerusalem, som Herren gennem Moses havde sagt skulle være der, og så installerede han i stedet for afguderne, og han førte folket bort fra Herren på afveje. Når han dør, så bliver hans søn Ezekias konge 25 år gammel. Han kalder folket til reformation. Han kalder folket til omvendelse. Han laver den første påske i Israel, stort set siden Davids dage, og kalder folket til at komme og tilbede Herren, og de bliver så jublende lykkelige, de begynder at ofre til Herren. Det er det eneste sted i Bibelen, der står, at de gav tiende i rigeligt mål. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, give tiende i rigeligt mål. I hvert fald mere end tiende, ikke sandt? De gav så meget, at Bibelen siger, at der begyndte at ligge bunker af penge rundt omkring over det hele i templet. Og når kongen kom ned i templet, siger han, hvad er det for nogle bunker, siger han. Nå, det er bare folket, siger han. Så de er så begejstrede for det, vi begynder at søge Herren nu. Så nu ligger der bunker over det hele i templet, fordi at folket de begynder at søge Gud og sætte Gud på første pladsen. Jeg skal lige komme tilbage til Ezekias, men bare lige for at afslutte rækken her, ikke sandt, så Ezekias, så gudfrygtig han var, hans søn hed Manasse. Og Manasse var den værste konge, Juda nogensinde har haft. Han fyldte Jerusalem til randen med blod. Og Herren siger, at på grund af de synder, som Manasse han førte over, så ville Gud ikke længere tilgive Juda. Manasses søn Ammon, han var konge i 2 år, var altså en lille parentes, og så hans søn igen hed Josias, som igen var den største reformatorkonge siden Ezekias' dage. Desværre så skete der nogle ting der, som gjorde, at han ikke fik sin reformation bragt igennem. Det eneste måde, jeg kan forklare det på, det er, at han fik næsen lidt for højt op. Han blev lidt for stolt. Og hovmod står altid for fald. Så man siger, så er det bedre at ydmyge sig og give plads for Herren, end at prøve på at gøre alt selv. Og kort tid derefter, så mister Juda også deres land. Men tilbage til Ezekias, fordi han startede jo virkelig med en reformation. Og jeg oplever, at hvis vi skal til at reformere, hvis vi skal se Guds herlighed bryde igennem i landet, så er vi nødt til at tage Herren på alvor, og vi er nødt til at gøre det hele hjertet og hele vejen igennem.
Og Esekias, han kaldte folket til tro på Gud. Han så Guds velsignelse over ham. Han begyndte at opleve, at Gud gav ham sejr over fjenderne, og han blev mægtigere og mægtigere, fordi Herren var med ham. Så kommer en anden assyrkonge, som hedder Salmanasser, og sender sine hærstyrker afsted og invaderer Juda. Han kommer med 100.000 af soldater for at ødelægge Guds folk. Han slår vold op omkring byerne, den ene efter den anden. Og så mens han er ved at erobre en stor by, der hedder Lachish i Juda, så sender han en hærskare afsted hen til Jerusalem for med en af lederne der, Rabshake. Man diskuterer om, hvorvidt det er hans navn, eller om det er en titel. Det er sådan set ligegyldigt, men Rabshake, han kommer sammen med en flok andre der for at håne Israel. Før det sker, så tænker kong Ezekias, jeg må nok lige prøve på at skaffe mig af med ham der. Så han samler alt guld og sølv sammen, som han har restaureret i templet, og han plyndrer templet igen, som hans far Akas har gjort, og tager alt, hvad han kan finde der, og sender hen til Salmanasser for at blødgøre hans hjerte, for ham til at løbe væk fra Israel. Jeg tænker måske, at Ezekias skulle have råbt til Herren i stedet for. Måske hans tillid skulle have været til Herren. Måske han burde have konfereret med profeten Esajas. Måske han burde have stolet på Herren i den situation der. Faktum er, at kong Salmanasser, assyrkongen, han nægtede at høre på ham. Og han sender Rabshake afsted for at undergrave kongens autoritet. Han står uden for muren og råber ind i Jerusalem på judæisk. Et sprog, som alle forstår, og Ezekias' mænd siger, taler aramæisk til os, sådan, så folket ikke forstår, hvad du siger. Nej, siger han så. Det er sandelig folket, der skal høre det her. Og så taler han til folket, fordi Ezekias har sagt til folket, at de skal stole på Herren, så vil Gud hjælpe jer. Men Rabshake, han taler til folket, at det er et tomt håb. Prøver på at rive tilliden til deres ledere bort fra dem. Håner Ezekias på den bedste måde, han nu kan, siger han så. Hvis jeres konge kan skaffe 2.000 ryttere, så skal jeg give ham 2.000 heste. Men selv det kan han ikke klare. I er dømt til døden. Hvem sætter I jeres håb til? Og jeg hører næsten ekkoet komme fra helvede i dag ind i kristenheden i Danmark. Hvordan kan I tro, at I kan forandre landet? Hvordan kan I tro, at der skal vokse nye menigheder op i alle byer i Danmark? Hvordan kan I tro, at Jesus skal blive løftet op i Danmark? Hvordan kan I tro, at Danmark skal opleve, hvad mange andre nationer oplever ud over jordkloden, at tusinder på tusinder bliver frelst? I skal ikke tro på det. I sætter jeres lid til noget, der er vanvittigt. Og på den måde så undergraver Rabshake lederens autoritet, og han prøver på at kaste tvivl omkring Gud. Fræk som han er, så lover han dem oven i købet, at hvis de vil følge ham, hvis de vil adlyde ham, hvis de vil lytte til ham, så lover han dem guld og grønne skove. Og jeg synes næsten, det er som et ekko fra Satan, hvor han siger til os, hvis I bare vil lade være med at lægge alt ind på Guds alter, så skal jeg simpelthen nok belønne jer. I skal få et godt og et roligt liv. Profeten Ezekiel, eller profeten Esajas og kongen, de råber til Herren, og for at gøre en lang historie kort, så ender det med, at Gud han sender en engel ud den nat, som dræber 185.000 assyrere. 185.000, stort set hele hans hær, bliver tilintetgjort. Han var flygtet tilbage til Assyrien, hvor hans egen familie slår ham ihjel. Selvfølgelig er Ezekias begejstret. Og i sin begejstring, så bliver han rigtig, rigtig glad i hvert fald. Så kommer Herren til ham kort tid efter, og han bliver syg. Og Herren siger til ham, du skal beskikke dit hus, og så skal du dø. Sender bud til ham ved profeten Esajas, din tid er forbi. Hvor mange af jer ved, vi har et bestemt antal dage, vi skal leve. Jeg er udødelig, indtil min tid er forbi. Sæs, han kan ikke slå mig ihjel. For mit liv er i Herrens hænder. De forsøgte på at stene Paulus, men han rejste sig op igen og gik ind i byen. Du kan ikke dræbe den, der vil leve hele hjertet med Herren. Profeten siger, din tid er forbi.
Paulus han siger for mig, er livet Kristus døden. Det er forfærdeligt. Hvad siger han ikke? Han siger, for mig er livet Kristus, og hvad siger han om døden? Den er en vinding. Nogle af os er tættere på, end vi har været. Jeg blev kaldt ned til min 89 år gamle mor her for en uges tid siden, vi skulle forberede hendes begravelse. Hun lever sikkert 20 år endnu. Men hun vil gerne lige have styr på det der. Så jeg sidder og snakker med min mor om, hvad der skal ske ved begravelsen. Og så sidder jeg og snakker, at vi skal synge den sang, vi skal gøre det. Åh, tårne strømmer ned over kinden. Gud er bare så god, altså. Det er bare fantastisk. Hun skal forfremmes til herligheden. Det kan være, jeg kommer der før hende. Hvem ved? Men når min tid er forbi, så ligger det i Herrens hænder. Men Ezekias, han selvom han hører, at det her er Guds vilje, så er han ikke tilfreds med det. Så han vender sig om i sengen, og så begynder han at græde. Og så siger han, herre, giv mig lidt mere tid. Så siger herren, okay, du skal få 15 år mere. Det er sådan noget af det, Lars, jeg virkelig ikke forstår i skriften. Altså, for i verdens rige lande giver Gud Ezekias 15 år mere. Jamen, det er da fantastisk, Bruno, at Gud han giver ham 15 år ekstra. Det er ikke fantastisk, fordi i løbet af de 15 år, tre år ind i de 15 år, der blev hans søn Manasse født, som er den værste konge, der nogensinde har levet i Israel. Hvis han var død, det kan jeg jo se, at hvis han var død på det tidspunkt, Gud sagde, nu er dit liv forbi, så havde Manasse aldrig kommet til. Hvorfor Gud svarer på sådan en bøn? Ja, måske fordi, at hans suverænitet er så bundet til vores handlinger, at han løber rundt og venter på, ikke løber rundt, at Gud han sidder og venter på, at du og jeg, vi skal tage tingene seriøst og virkelig lægge vort liv i hans hænder, og begynder også at sige, din vilje ske. Jesus bærer i øvrigt også sådan en bøn. Når Gud havde sagt til ham, du skal dø og ikke leve, så gik han ind i Getsemane have, og så havde han en voldsom kamp der, for døden i sig selv er unaturlig. Det er derfor, vi ikke kan forlige os med, at den døden er en fjende, siger Bibelen. Det er den også for den kristne. Den er unaturlig. Vi blev ikke skabt til at dø. Vi blev skabt til at leve i al evighed. Men Jesus han siger i Getsemane have, hvis det er muligt, så lad denne kald gå mig forbi. Dog ikke som jeg vil, men som du vil. Så han lagde sit liv i Herrens hænder. Og Gud han sagde, it's your time, son. Det er din tid, søn. Og så døde han på Golgata kors, og han vandt en mægtig sejr. Halleluja. Kong Ezekias magt er ikke at arbejde for den næste generation. Gud gav ham et mægtigt tegn i forbindelse med, at han lod ham leve igen, hvor han lod skyggen på uret gå 10 streger tilbage. Og på grund af de tegn, der skete der, så kommer der en udsendning fra Babels konge, som på det tidspunkt endnu ikke var en stormagt. Og stolt viser Ezekias ham alt i Herrens hus og tager ham ind til steder, hvor han ingen adgang havde. Og Gud han siger til Ezekias gennem profeten, fordi du har gjort det der og hovmodet dit hjerte, så kommer der krig. Men fordi Ezekias har ydmyget sig, så siger Herren, det kommer ikke til at ske i dit liv, i din tid, det kommer til at ske i dine børns tid. Så blev Ezekias glad. Det sker ikke i mit liv, det sker i mine børns liv. Det fyldte ham med glæde. Der er jo ikke en af os herinde nu, som ikke siger, ej, Ezekias, det kan du ikke mene. Men det er sådan set ligegyldigt, om vi siger det med vores mund, eller om vi lever det med vort liv. Lever du for dig? Eller lever du for dine børn? Hvad er vigtigst for dig? Hvad er vigtigst for dig? Jeg har set mennesker trække deres børn ud fra kristne fællesskaber, fordi de selv blev fornærmet over et eller andet. Sommetider er det fint nok, at man flytter, det er slet ikke det, jeg siger. Men jeg har set mennesker trække deres børn ud, som var med i stærke kristne miljøer. Og fordi de fulgte deres eget hjerte og deres eget liv var mere vigtigt end deres børn, så satte deres børn aldrig mere deres ben i kirken. Og kom langt bort fra Herren. Jeg hører ekkoet tilbage fra kong Ezekias her. Lykke over, at ulykken ikke sker i hans tid, men i hans børns tid.
Jeg tænker, at Herren han kalder os til at bygge for generationerne. Og han siger til os, kan I så samle sammen? Bunker i Herrens hus. Bunker i Herrens hus. Bunker i Herrens hus. Det kan godt være, at jeres børn ikke kan betale en udvidelse af kirken den vej og den vej, men det kan I gøre. I kan samle bunker i Herrens hus. Jamen, hvad så med min ferie? Ja, måske vi skulle ofre en ferie, eller to, eller tre. Og i stedet for at holde ferie i Danmark, som er det smukkeste land på jordkloden. Og min ven, jeg har intet imod, at du holder ferie. Jeg har ingen problemer med det, men hør i mig, hvad er det, vi lever for? Og hvis vi lever for Guds rige og brænder for Guds rige og drømmer om Guds rige og sætter Guds rige på førstepladsen i vort liv, og ikke gør som Ezekias han gjorde, når han i virkeligheden arbejdede for sig selv og sin position og kongestilling, end han arbejdede for folket. Hvis du vil søge Guds rige først og hans retfærdighed, så skal han give dig alt andet i tilgift. Større glæde har jeg ikke end at se mine børn vandre i sandheden. Og mine børnebørn vandre i sandheden. Og jeg vil være med til at tage alt, hvad jeg har, og lægge ned, for at det kan banes en vej. Og se den næste generation tjene Herren. Jeg vil se dem fyldt af Helligånden som 4-årige. Jeg vil se dem fyldt af Helligånden og profetere og blive inspireret af Guds ånd, og lade Guds ånd komme over dem, og ikke stille spørgsmålstegn ved, hvad Herren gør i deres liv, men bare vise dem, at sammen med åndsfylde, hører også et ordentligt liv. Et liv, der er overgivet til Herren, hvor vi lever for ham af hele vort hjerte. Sådanne mennesker kommer til at få den stærkeste arv, der eksisterer, nemlig arven, at næste generation vil tjene Herren endnu mere og endnu stærkere end dig. Bare udfordre dem. De har sådan et konkurrencegen inde i sig. Bare sig til dem, altså hvis du ikke tjener Jesus mere end morfar, så er du en fiasko. Come on, rejs dig op og få alt på alteret. Men du ved, de kommer aldrig til at gøre, hvad du siger. De kommer altid til at gøre, hvad du gør. Og derfor er det ikke dine ord, som er det afgørende her, men det er dit liv. Hvad lever du for? Jeg lever for Guds rige. Jeg lever for Jesus. Jeg har en dejlig bil. Jeg har et skønt hus. Jeg har et hus med udsigt ud over Roskilde Fjord. Det er godt nok ikke så stort, så hvad skal jeg sige? Jeg er så lille, at du næsten ikke tror for det. Så er folk, der kommer ind i det, de ser rundt, så de bor i her. Så siger jeg, min kone og mig, vi har ikke brug for meget plads. Jeg har 1 kvadratmeter, resten er hun. Hun er også utilfreds med den kvadratmeter, jeg har. Så hvad skal jeg sige, men... Nu byggede jeg en garage sidste år, som jeg bruger som kontor, ikke sandt? Og så påstår hun, at den kvadratmeter deroppe i huset, den må jeg ikke have mere. Jeg er lidt rebelsk, så vi kæmper lidt om det, der er stadigvæk. Jeg har ikke noget imod, at Gud, at du har det godt. Jeg har ikke noget imod, at du har udsigt over vandet. Jeg har ikke noget imod, at du har et dejligt liv. Gud velsigne dig. Bare vis dine børn også, at Gud han er så rig, at de behøver ikke at leve på fattigården, fordi at du offrer til Herren og sætter Gud på førstepladsen i dit liv. Men lev dit liv for Guds rige, og lev dit liv for folket i landet, så vi kan se evangeliets kraft brede sig ud over landet. Og jeg kan se Varde, jeg kan se det her område som en stærk ildstøtte. Jeg kan se det, jeg så det, når jeg kom ind. Jeg kan se det sprede ud fra. Jeg kan se dig være i det, Lars. Jeg profeterer dig ikke hernede endnu. Jeg siger til Lars, bor du her? Er det dig der, Helene? Er det rigtigt? Jeg hedder Bruno. Jeg har stort set kun kendt Lars. Jeg har altid været imponeret over ham. Men når jeg nu ser det, så forstår jeg det. Der er forklaringen. Er du sønnen i huset? Hvad hedder du? Anton. Next generation. Jeg hører, at der var en åndsudgivelse her sidste søndag. Det var en lille dråbe af den åndsudgivelse, Gud vil give jer. Og jeg kan let se dig som et redskab i det her, Lars. Jeg er stadigvæk ikke i gang med at profetere dig ned her. Og jeg gør det heller ikke, og jeg gør det heller ikke indirekte. Fordi det har Gud ikke sagt til mig. Jeg bare siger, at jeg kan se dig som sådan en mand, der har en fakkel i sin hånd. Og at du er med til at tænde her, om du flytter herned eller ikke flytter herned.
så tror jeg, at Gud vil bruge dig i det her område. Jeg tror i øvrigt også, jeg taler ud fra min ånd, jeg taler ikke ud fra kundskab, fordi jeg ved en lille smule om jeres liv. Men jeg ved ikke mere end så meget. Og derfor taler jeg ikke ud af kundskab, når jeg siger til dig, og når jeg siger til jer, at for at blive det, Gud har kaldet jer til, så er I nødt til at få en platform, som I kan stå på, og hvor Gud kan få lov til at give jer noget. I har stået i, jeg ved ikke, om det er rigtigt at sige anden og tredje række, fordi jeg er ikke i gang med at profetere jer ind i nogle positioner eller stillinger eller noget andet. Så prøv at høre, hvad jeg siger, at Gud vil løfte jer op, og han vil løfte jer op på et sted, hvor I kan få lov til at være nøjagtigt dem, som I er, uden begrænsninger. Og bare lade det sprøjte ud af jer. Alt det, som Gud har lagt ind i jer, alt det, som Gud har lagt ind i jer, sådan, at det kan få lov til at komme ud uden hæmninger. Og jeg lige ved at så sige, Jesu og Nazarets navn, jeg forbyder jer at være normale. Vær ikke som de andre, forsøg ikke på at være som de andre. Når de andre, de taler til jer, hvis I vil være som de andre, Gud velsigner jer, så kan I være som Ezekias. For I kommer ikke til at gøre det, Gud har kaldt jer til at gøre. Men hvis I vil være det, Gud har kaldt jer til at være, og tør stille jer op, og så sige, at Gud har vist os. Jeg taler ikke om at være selvrådig, jeg taler ikke om at være oprørsk, tværtimod. Og det har I, jamen mig, også vist i jeres liv, og jeg taler stadig ikke ud fra kundskab, for jeg kender ikke jeres liv godt nok til, at jeg ved det. Men jeg er overbevist om, at I er mennesker, som ikke har problemer med at underordne jer. Man skal bare ikke underordne sig så meget, at kaldet fra Gud kommer til at lide under det, og vi ikke kan rejse os op og blive de mennesker, som Gud har kaldt os til at være. Så jeg bare siger, om det bliver direkte eller indirekte, jeg tror på, at Gud vil bruge jer i det her område, og det ikke er tilfælde, at I er her lige nu. Og det kan også godt være, at han trækker jer videre hen til andre steder. Men bliv de ildskaber, kom op på den der platform, og kom ud i den frihed, som Gud har kaldet jer til. Fordi Herren har lagt sin hånd på jer. Er det okay? Er jeg fræk? Er jeg uforskammet? Hvis jeg er det, så vil jeg ydmyget om tilgivelse. Jamen, kære venner, jeg havde en menighed engang, hvor jeg profeterede over en pastor, og jeg vendte mig rundt og sagde noget til menigheden. Og det er så eneste gang i mit liv også, jeg fik et brev fra menigheden bagefter. Vi anser ikke den slags profetier for at være fra Herren. Og det burde man ikke gøre. Og det er fint nok, det store problem, det er bare, at jeg vidste ikke, hvad jeg gjorde. Jeg anede ikke, hvad jeg gjorde. Jeg sagde bare det, der lå på mit hjerte. Der var en anden menighed i nærheden der faktisk også, hvor jeg gjorde noget lignende. Og så fik jeg var kun lige på vej væk fra menigheden, hvor jeg fik en telefon, og der var nogen, der sagde, var det Herren, det der? Så siger det ved jeg da ikke, siger jeg så, om det var Herren. Jeg går da ikke rundt og så siger, at hvis du lytter til Bruno, så har du lyttet til Herren. Så stolt er jeg ikke. Men jeg antager, at hvis det, jeg sagde, var rigtigt, så er det en god mulighed for, at det var Herren. Enkelt lille prøve. Brænder dit hjerte i dig? Kommer lysten tilbage? Kommer modet tilbage? Kommer troen tilbage? Er der en samklang i ånden, så er der en mulighed for det, Herren. Hvis ikke, så er det bare mig, der har arbejdet for hårdt. Jeg er for træt nu. Nu er jeg færdig, fordi nu kan jeg se, at jeg skal til at køre. Så kan jeg få lov til at velsigne jer i Jesu navn. Og jeg beder for menigheden her i Varde her. Jeg takker dig for det, jeg oplevede, når jeg kom ind her i den her café herude foran. Jeg så alle de mennesker her, jeg følte atmosfæren, og jeg kunne mærke, at livet pulserer. Og jeg beder dig om her, at du vil gøre det, og lad den her menighed vokse. Jeg har ikke noget imod, at du lader menigheden her blive til storebror, og Esbjerg blive til lillebror. Jeg profiterer stadigvæk ikke, fordi Esbjerg kan bare få lov til at give jer en hel masse konkurrence. Men jeg siger bare i Jesu navn, at I skal ikke sænke barnet, I skal ikke sigte for lavt, for Gud har store tanker med det her sted. Og hvis I vil tillade, far, jeg beder om, at det må blive sådan her, at mennesker bliver rejst op fra det her sted og begynder at blive udrustet og villige til at gå og tør sige, hvad du siger til dem, og at du så ved din ånd vil lade det begynde at regne ned over Danmark. Halleluja. Send your rain, Father. Lad det regne. Og når Gud begynder at lade det regne,
Er det, når du går ud i regnvejr, ved du, du siger, det er forfærdeligt, jeg vil helst ikke være våd. Og så løber du så hurtigt, du kan, for at undgå, at dråberne skal ramme dig. Men du kan ikke undslippe dem. De falder rundt over det hele. Når regnen fra himlen falder, begynder Gud at kalde liv frem ud over landet. Og ved du, at marts måned 2019 er den måned i historien, hvor det har regnet mest i Danmark? Jeg siger, jeg beder til Herren, jeg drømmer om, at det er et profetisk tegn. At Gud vil lade det regne fra himlen. Ikke vand, men Helligånd. Og at Helligånds dråber vil blive udgydt over alt kød. Gamle skal begynde at drømme drømme, unge skal begynde at se syner, og at Guds folk skal rejse sig i en åndelig autoritet og arbejde for generationerne. Jeg ved, I allerede gør det her, det kan jeg jo se med alle de børn, I har. Må Gud velsigne jer til at fortsætte, og undskyld på forhånd for alt, hvad jeg har sagt, jeg ikke burde have sagt, så. Men Gud velsigne jer. Dejligt at være sammen med jer, og amen.